Godt, lad os starte her med del 2 af den her videoserie om, hvordan man går strategisk til en skriftlig eksamen. For eksempel i matematik, som vi kommer til at bruge som et eksempel her. Og det vi har snakket om i den første video, det er den her tilgang med, at man skal starte med at se hele sættet igennem. Så skrevet en kort beskrivelse om, hvordan man tænker, man kan løse hver opgave, hvis man er i stand til at løse den, eller så skal man bare skifte videre til den næste. Og så derefter, så skal man ned i lykken hernede, der handler om, at man finder den letteste opgave af de opgaver, der ikke er løst endnu. Så gør man noget ved den, og så kan man gå videre til den næste opgave bagefter. I den første video, der nåede vi igennem hele sættet, og vi fik skrevet lidt til hver delopgave. Det tog i alt et kvarters tid at gøre. Og så begyndte vi at løse nogle opgaver, som vi måske også har brugt et kvarters tid på. Så nu er vi i den situation, at vi faktisk har været hele sættet igennem. Vi har en idé om, hvad de forskellige opgaver går ud på, men nu skal vi til at vælge, hvad det er for en opgave, der er lettest at komme videre med. Så lad os lige prøve at se på hvordan man kan gøre det. Jeg zoomer lige lidt ud her, så jeg kan få et bedre overblik over det. Og så er min idé simpelthen at tage opgaverne en af gangen og sige, jamen, har jeg lyst til at se på det her 3 ligninger, 3 ubekendte. Det kunne godt være noget af det, der man skulle lave lige om lidt. Et B, noget med krydsprodukt. Det kan være, at vi skubber til lidt senere. Og sådan noget med et prikprodukt. Det kan vi også skubbe til senere. Opgave 2A, den har vi allerede løst, så vi sætter lige et flueben derop. Tilsvarende med 2B, den er også løst. Den skal vi ikke tænke så meget over. Og 3A, også løst. 3B har vi ikke fået gjort noget ved endnu. Det er noget med stamfunktioner. Det burde vi også kunne håndtere. 3C, noget med differentialligninger. Den skubber vi til sent. Det kan godt tage lidt tid. 4A, noget med komplekse tal. Det er også en kandidat til at gå i gang med lige om lidt. Og endelig her har vi den her andengradsligning. Det er egentlig også bare at sætte ind i en formel. Det kan være, at vi skal håndtere den med det samme, fordi så er det på plads. Godt. Lad os prøve at se på det. Det vi har skrevet tidligere, det er, at vi kan indsætte i den her formel. Vi har nogle værdier, der skal indsættes, og så skal vi egentlig bare se, hvad der kommer ud af det. Så lad os prøve at gøre det. Så nu har vi, at W er lige med minus værdien af B, som var minus 4. Sætter i parenteser for at holde styr på alle de minuser, der nogle gange er. Så igen, minus 4, værdien af B, der skal i anden. Minus 4 gange værdien af A, der var 1. Gange værdien af C, der var 5. Det er så det, vi får indsat i her, og så har vi 2 gange vores A-værdi, der var 1. Og så må vi se, hvor meget af det her, vi kan få forsimplet ud fra det her. Minus minus, det bliver til plus. Plus 4. Plus minus, og så har vi kvadratroden af udtrykket her. Minus 4 i anden. Det er 4 gange 4. Minus gange minus, det er plus, det bliver til 16. Minus, og den står uheldigt, sådan der. Så har vi 4 gange 1 gange 5, det er 20. Så minus 20. Sådan her, så 2 gange 1, det giver bare et total. Og så lad os prøve at se, hvad vi ellers kan komme videre med. 4 delt med 2, det giver os et total. Plus minus kvadratroden af, og så har vi 16 minus 20, det bliver minus 4. Delt med 2. Og så er vi næsten i mål. Det skulle stå plus minus her. Kvadratroden af minus 4. Jeg kan lige prøve at skrive den herovre. Det er lige med 2 gange i, fordi 2 gange i ganger vi det med 2 gange i, så ender vi med at få 4 gange i anden, eller 4 gange minus 1, altså det der stod herovre. Så den skulle gerne være god nok. Så vi kan sige 2 gange i herover delt med 2, og så mangler vi egentlig bare at få kort den sidste bryg, så vi har 2 plus minus i, og så har vi et svar på den her opgave. Så nu kan vi gå op her, og så kan vi sige flueben til den opgave.
Der er også den her med komplekse tal. Noget med, at vi skulle tage fat i brøkene her, forlænge med den komplekse konjugerede nævner. Så der er også en opskrift, der siger, hvad er det præcis, vi skal give os i kast med her. Så jeg kan starte med at skrive z lige med, og så den oprindelige brøk 4 plus 7i delt med 3 plus 2 gange i. Og så skal jeg så forlænge den. Det vil sige, at vi skal både gange tæller og nævner med den her kompleks konjugerede nævner. Det vil sige 3 minus 2 gange i. Og jeg sætter parenteser omkring for at være sikker på, at jeg får gange de rigtige ting sammen. Og så lad os prøve at se på det. Op i tælleren, der har vi 4 gange 3. Vi tager den lige slavisk hele vejen igennem. 4 gange minus 2 plus 4 gange minus 2i. Lige en parentes omkring den for at få styr på den. Så har vi 7i. 7i gange 3 plus 7i gange med minus 2i. Det giver altid en masse mellemregning her, men det går nok. Så har vi 3 gange 3 plus 3 gange minus 2i plus så 2i gange 3 plus, og så har vi 2i gange minus 2i. Så det er for ganget parenteserne sammen. Så skal vi se, om vi kan forkorte noget af det her. Lave lidt mere plads hernede. 4 gange 3, det giver 12. Så har vi plus 4 gange minus 2i, det giver så minus 8i. Så har vi plus 7i gange 3, det vil sige plus 21i. Og så har vi, hvad bliver det så til plus og minus, så det bliver så minus, og så er det 7 gange 2, det er 14 gange, og så har vi i anden. Sådan her. Og så ned i nævneren, så er 3 gange 3, det giver 9. Så har vi plus 3 gange minus 2i, altså minus 6i, plus 2i gange 3, plus 6i. Det var derfor, jeg gerne ville gange med den komplekse konjugerede, fordi så går de her to ud med hinanden. Og så har vi 2i gange minus 2i, så det bliver så minus 4 gange i anden. Og så skal vi ellers bare have samlet alt det her sammen. Så vi har 12 minus 14 gange i anden. I anden bliver til minus 1, så det bliver 12 plus 14, altså 26. Og så har vi minus 8i plus 21i. Det bliver til plus 13i. Og så delt med, så har vi 9 minus 4i gange, eller 4 gange i anden. Det bliver til, i anden bliver til minus 1, så det bliver til plus 4. Så alt i alt har vi 13 hernede, og minus 6i plus 6i går ud med hinanden. Så det vi står tilbage med, det er 26 delt med 13, altså 2, plus, og så har vi 13i delt med 13. Altså, så det giver bare et i hernede. Så er vi igennem den opgave. Så kan jeg også vinke den af. Den der differentiale ligning skubbede vi lige til lidt senere. Jeg tror vi skal tage fat i en af de første opgaver. Lad os få håndteret det her 3 ligninger, 3 ubekendte. Først skal vi opstille på matrixform. Og jeg vil nok gøre det på det man kalder udvidet matrixform. Så lad os prøve at se på det her. For at opstille den på udvidet matrixform, så skal jeg have den til at stå sådan, at først har vi koefficienten for x i den første linje. Det giver os et tretal. Så koefficienten for y, det er et et-tal. Står der ikke, men det står der implicit. Så koefficienten for z, der er minus 1. Og så skal vi have det bliver lige med, altså 11. Så langt så godt. Så tilsvarende for den anden ligning, der er slet ikke noget med x, så der kan vi skrive et 0. Så er der 1y minus z, så et minus 1-tal her, og så giver det et 2-tal. Og i sidste ligning, så har vi 0 til koefficient som til x, og så har vi et 2-tal for y, og et 1-tal for z, og alt i alt så giver det hele
et tal hernede. Så det er den matrice, vi starter med. Så skal vi se, hvordan vi kan slippe af med forskellige ting. Blandt andet kan jeg lægge mærke til, at på række 2 og 3, eller kolonne 2 og 3 i række 1 og 2, de minder om hinanden, så jeg kan trække, hvis jeg nu tager række 1 og trækker række 2 fra og gemmer det i række 1, så kommer der forhåbentlig noget godt ud af det. Så vi har 3 minus 0, det giver mig et tretal. Så har jeg 1 minus 1, det giver 0. Jeg har minus 1 minus minus 1, det giver også 0. Så har jeg 11 minus 2, det giver mig et nital. Den anden række, den får bare lov til at stå. Så der har vi 0, 1, minus 1, 2. Og jeg kunne faktisk have lyst til at tage en enkelt ting mere, fordi hvis jeg nu tager række 2 og 3 og lægger sammen, så har jeg plus 1, der går ud med minus 1. Altså gør det tilværelsen lidt simplere. Så jeg har række 3 plus række 2, gemmer den i række 3. Så får jeg 0 plus 0, det giver 0. 1 plus 2, det giver 3. Minus 1 plus 1, det giver 0. Og så har jeg 1, eller 2 plus 1, det giver 3. Sådan der. Så kan vi prøve at rydde lidt op i det her. Vi har 3, 0, 0, 9, så hvis vi nu deler række 1 med 3 og gemmer i række 1, og hvis vi tilsvarende gør det med række 3, altså tager række 3, deler med 3 og gemmer i række 3, så får vi nu 1, 0, 0, 3, 0, 1, minus 1, 2, og det er så 0, 1, 0, 1. Ved at udføre de her to rækkeoperationer. Så mangler vi at slippe af med det tal, der står her, og få det tal til at stå herover. Så det skal vi se, om vi kan komme afsted med. Først og fremmest så kan vi tage række 2 og sige minus række 3, gennem den i række 2. Og alt andet får lov til at være det samme, så 1, 0, 0, 3. Så har vi 0 minus 0, det er 0. 1 minus 1, det er også 0. Minus 1, minus 0, stadigvæk minus 1. Og 2 minus 1, det giver os et 1-tal. Så har vi 0, 1, 0, 1, som der skulle stå der. Og så mangler vi næsten bare at aflæse det her. Vi kan også gange række 2 igennem med minus 1, så vi kan sige minus række 2, gennem den i række 2. Så har vi 1, 0, 0, 3, 0, 0, 1 og minus 1, og 0, 1, 0, 1. Og så kan vi faktisk aflæse vores resultat. Husk, den første kolonne, det svarer til x, så vi har 1 gange x er lige med 3. Det betyder, at x skal være lige med 3. Det var lidt mærkeligt tretal. Anden kolonne, det svarer til, anden kolonne svarer til y, så vi har 1 y lige med 1. Altså, vi har y lige med 1. Og så endelig har vi tredje kolonne, der er et 1 lige minus 1. Så vi har z lige med minus 1 hernede. Så er vi igennem. Hvis vi vil, så kan vi selvfølgelig også lige tjekke med, om det der står her, det ser pænt ud, så vi kan give et flueben og komme videre. Vi kan prøve at se på opgave 1b. Vi har 2 vektorer, og vi har fundet ud af, at vi skal finde et krydsprodukt af de her vektorer, for at finde noget, der er vinkelret på det. Så lad os lave en ny vektor. Vi kan kalde den v, der er givet ved a krydset med b. Og så lad os få indsat værdierne. Det er noget med 1, 2 og 0 krydset med. Og så har vi 1, minus 1 og 1. Og så skal vi ellers bare have regnet os frem til det her. På den første plads i den resultatvektor, vi skal have frem til, der skal vi sige 2 gange 1 minus, så har vi 0 gange minus 1. Og så på den næste plads, der har vi 0 gange 1 minus, og så har vi 1 gange 0.
eller 1 gange 1 hedder det. Og endelig på den sidste plads, så har vi 1 gange minus 1. Minus, og så har vi 2 gange 1. Så hvis vi indsætter alt det her, så lad os se, hvad det bliver til. 2 gange 1, det er 2. Minus 0. Så har vi 0 minus 1. Der har vi minus 1 minus 2. Og så lad os lige få forsimplet det en sidste gang. Så har vi 2 minus 1 og minus 3. Så det er altså en vektor v, der er vinkelret på både a og b. Så står der også i opgaven, at vi skal sørge for, at den har en positiv z-komponent på 1. Men der står minus 3 her. Så for at lave den her vektor om til noget, der har en positiv komponent på 1 her, så kan vi tage og eller dele med minus 3. Så vi kan tage, måske det der skriver det som minus en tredjedel. Det er det samme som at gange, eller dele med minus 3 gange v. Og så se, hvad må det her blive til. Så har vi minus en tredjedel, og så gange vores vektor. 2 minus 1 minus 3. Og når vi ganger ind i den, så har vi minus en tredjedel gange 2. Så har vi minus 2 tredjedele. Så har vi minus en tredjedel gange minus 1. Altså 1 tredjedel. Og så til sidst har vi minus en tredjedel gange minus 3. Så bare bliver til et tal. Så har vi vores resultat herover. Det ser også ud til at stemme. Så fint. Hvad har vi fat i her? Så har vi noget med prikproduktet, der relateres til den her vinkel. Og så er der en formel hernede, vi har taget fat i. Og for at vi kan indsætte i formlen, og vi kan lige prøve at isolere først for cosinus theta. Så vi har et cosinus theta er lige med, og så har vi prikproduktet, altså a prikket med b, delt med størrelsen af a-vektoren prikket med, ganget med b-vektoren. Så vi har faktisk behov for at bestemme de her forskellige størrelser, altså hvad er a prikket med b, hvad er længden af a, og hvad er længden af b. Og lad os lige prøve at få fat i vektorerne herfra. Jeg ved, om jeg kan få lov til at gøre sådan der. Det kunne jeg ikke. Den der. Jeg skulle lige have lov til at tage en kopi. Og så kan jeg forhåbentlig indsætte det der. Fordi så kan jeg bruge den, når jeg lige skal skrive selve beregningerne op. Så a prikket med b, altså vi har vektoren 1 og nu kan jeg få lov til at skrive igen. Jeg var lige blevet lidt forvirret af mit program. Så prikproduktet herovre, det var noget med 1, 2, 0, fordi det var a-vektoren, der skulle prikkes med 1, minus 1 og 1. Og når vi skal prikke to vektorer med hinanden, så tager vi første komponenterne gange sammen, så det bliver 1 gange 1, plus, og så har vi 2 gange minus 1, plus, og så har vi 0 gange 1. Og det ender så med at blive, hvad har vi? 1 minus 2 plus 0. Altså alt i alt minus 1. Så har vi længden af, vi kan bruge Pythagoras, så vi skal have en kvadratrod. Så skal vi have den første element i anden, plus det andet element i anden, plus det tredje element i anden. Og lad os prøve at se, hvad det bliver til. 1 i anden, det er et tal. 2 i anden, det er 4. 0 i anden, det er 0. Altså ender det her med at være kvadratrod 5. Og den sidste længde kan vi bestemme som
1 i anden, plus, så har vi minus 1 i anden, plus 1 i anden. Så hver element i anden, og det hele lagt sammen, det giver så kvadrat under 1 plus 1 plus 1, eller alt i alt kvadratrod 3. Og jeg tænkte mig at sætte det her lidt anderledes op, fordi det blev sådan lidt uoverskueligt, havde jeg en fornemmelse for. Så der. Så kan man lidt bedre følge med, hvad der egentlig sker undervejs. Godt. Så nu har vi alle de forskellige byggeklodser, vi skal bruge for at komme igennem opgaven. Jeg kan se, at jeg måske har brugt lidt meget tid på det, men eller lidt meget plads på det i hvert fald, så vi kan lige indsætte en ny side. Og så kan vi tage udtrykket her og få indsat de forskellige dele. Så det bliver det her, vi havde som udgangspunkt, og så kan vi så indsætte alle de værdier, vi kender. Prikproduktet, det var minus 1, og så har vi længden af, det var kvadratrod 5, gange med længden af b, der var kvadratrod 3. Og så mangler vi egentlig at få løst det her. Og det kan vi gøre ved at tage invers cosinus på begge sider, så vi får, at vores vinkel theta er lige med arcus cosinus til minus 1 delt med kvadratrod 5 gange med kvadratrod 3. Og her er det okay at bruge et CAS-værktøj. Så jeg skal lige ved hjælp af SpeedCrunch. Så kan jeg starte SpeedCrunch op her, og vi siger lige Clear History, og så kan jeg taste ind forfra. Det er arcus cosinus, jeg skal have fat til, og så er det minus 1 delt med kvadratroden af 3 gange med kvadratroden af 5, og kvadratroden indskriver jeg ved at skrive sq af t. Og så får jeg en vinkel herud, og den er i radianer. Så jeg kan skrive lige med 1,83 195 radianer. Og så kan jeg så lave det her om til grader ved at sige resultatet her så gange med 180 og dele med pi. Sådan der, og så giver det så 104,96. Og så skriver jeg lige en kommentar om, at hvad jeg har gjort gange med 180 delt med pi. Så det giver mig et resultat her. Det stemmer også med det, der er givet i opgaven. Så nu er den løst. 2a havde vi været igennem. 2b. 3a. 3b. Lad os prøve at se, om vi kan komme helt i mål med det her. Så her har vi et udtryk for b, som er givet ved et integrale. Og så skal vi bestemme stamfunktionen. Og der plejer vi at have to forskellige muligheder at se på, enten noget partialintegration eller noget substitution. Starter lige med at skrive udtrykket op, og så kan vi se på, hvad det er, der giver mening at give sig i kast med. E x det gange med, og så har vi x plus 1 dx. Godt. Hvis vi prøver at undersøge, om vi kan lave noget interessant ved substitution, så skal vi finde ud af noget af det her udtryk, der
er træls, og som vi derfor gerne vil af med. Og hvis ikke vi kan finde det, så må vi se, hvad vi kan gøre derefter. Umiddelbart, så kan jeg se, at der er en parentes her, der godt kunne genere mig lidt. Så den kunne jeg have lyst til at slippe af, men det kan jeg faktisk gøre på to måder. Enten så kan jeg gange ind i parentesen, så jeg får et integral, der hedder ex gange med x plus ex gange med 1, altså ex. Og det hele det skal integreres med x. Så har jeg lavet det om til to forhåbentlig simple integraler. Og substitution vil ikke få mig i hus med nogle af dem her. Ex, den kan vi slå op i tabellen. Så den er lidt ligesom løst. Ex gange x. Jeg vil næsten sige, uanset hvad vi substituerer med, så kommer vi ikke i den rigtige retning herfra. Det er i hvert fald ikke let at finde det, vi skal substituere med, for at komme videre. Så substitution er nok ikke det bedste, vi kan gøre, men vi kan prøve med noget partiel integration i stedet for. Så jeg sletter lige det her nede. Og så skal jeg overveje til partiel integration, hvad er det, vi ønsker, der skal være u, som den størrelse, der skal differentieres, og hvad er det, vi gerne vil have, der skal være v-mærke, som er den del, der skal integreres. Og hvis vi tager fat i ex, så hvis vi differentierer den eller integrerer den, så bliver den ikke værre. Den bliver ved med at være det samme. Hvorimod at x plus 1, hvis vi integrerer den, så bliver det noget med en halv x i anden plus x, hvilket jeg synes ser mere bøvlet ud end det vi har nu. Men hvis vi derimod differentierer den, så bliver den bare til et et-tal. Så derfor vil jeg gerne have, at det er x plus 1, vi skal differentiere, og ex, det vi skal integrere. Så jeg kan skrive nedenunder, at jeg lige betragter ex til at være ved mærke, og den her over til at være u. Og så kan vi nemlig bruge partiel integration til at relatere de her to til hinanden. Men vi siger, jamen nu skal vi have, at det her integral, det er det samme som u gange v minus, og så har vi et integrale af u, eller v gange med u-mærke, integreret med hensyn til x. Jeg skal nok egentlig lige have skrevet op lidt pænere, så vi skriver lige partiel integration, hvor vi så har v-mærke gange u, integreret med hensyn til x, er det samme som u gange v minus, og så det her integrale af v gange med u-mærke, også integreret med hensyn til x. Og så kan jeg lige slette det her ned. Så lad os prøve at gøre det her. Vi siger nu, at v-mærke skal være ex. Det betyder også, at v bliver ved med at være ex. Så har vi u sætter vi til at være x plus 1, og når vi så skal differentiere u, så får vi bare et et-tal tilbage. Så det kan vi, alt det her kan vi så indsætte i vores formel og se, hvad der kommer ud af det. Så u gange v skal vi have fat i herover. Det er i x gange med et et-tal minus, og så et integrale af v, det vil sige ex, gange med u-mærke, altså vores et-tal, integreret med hensyn til x. Så ex gange med et et-tal, det bliver bare fortsat ex. Så skal vi sige minus et integrale af ex gange 1, det bliver også bare hvad hedder det? Det bliver bare ex, og så plus dx her. Nu er der et eller andet, jeg synes, der er gået galt her. Det skulle være u, der stod herude, ikke u-mærke. Det skal vi lige have lavet lidt plads til. Hvis jeg nu flytter den derhen, kan vi lige viske lidt ud. Og så har vi x plus 1, der skal stå her. Og det skal jeg så selvfølgelig også have med hernede. Det er lettest bare lige at skrive den forfra. Så ex gange x plus 1 minus, og så har vi det her integrale af ex med hensyn til dx.
Og skal vi håndtere det her, at vi kan gange ind herover, så har vi e i x ganget med x plus e x ganget med 1, eller bare e x minus integralet e x, det bliver også e x, og så skal vi huske en konstant, så vores konstant her. Og så har jeg plus e x minus e x, altså ender vi med at have e x gange x plus en konstant som vores værdi af b. Og det stemmer rigtig pænt med det, der står heroppe, så det ser også rigtigt ud. Så har vi opgave 3c. Det ser stadigvæk lidt bøvlet ud. Har vi andet, vi kan give os et kast med, før 4a er løst. 4b er også løst. Jeg tager den helt forfra. 1a er løst. 1b er løst. 1c. 2a, 2b, 3a, 3b. Jamen, så har vi kun 3c tilbage. Så lad os se, om vi kan få styr på den her opgave også. Nu er vi nået så langt med alle de andre. Så det første, vi skal gøre, det er at se, hvad er det for en form, den her differentialligning er på. Er den separabel? Altså har vi mulighed for at samle alt med y på den ene side og alt med x på den anden side? Eller er den første ordens lineær? Så vi kan lige prøve at se på formen af de to forskellige. Det y, det er x, hvis det kan skrives som en funktion f af x ganget med en funktion g af y, så er den separabel. Og hvis den kan skrives på den her form med dy, dx plus en eller anden funktion px ganget med y lige med en anden funktion q af x, så betyder det en førsteordens lineær. Godt. Og så skal vi prøve at se på, kan vi finde ud af, hvilken form det her faktisk kan stå på. Og vi kan se, om vi kan få den på den her form med førsteordens lineær, men det kræver, at vi kan skubbe ting sådan lidt rundt på sig. Så vi skal have det her y over på den anden side. Og det første, vi kan gøre, det er egentlig at gange ind i parentesen her og se, hvad der kommer ud af det. Så det giver os, at det y, det er x lige med 2 delt med y minus x delt med y. Og så kan vi måske allerede nu se et problem med den her førsteordens lineære ting. Det er, at selv hvis vi flytter det her med y over på den anden side, hvis vi altså har det y, dx, og så 2 delt med y over på den anden side, det bliver så til minus 2 delt med y, og minus x delt med y over på den anden side, det bliver så til plus x delt med y, lige med 0. Det der er vores udfordring her, det er, at vores y, den står nede i nævneren, og det må den ikke gøre heroppe. Der skal det være noget, der bliver ganget på. Så det her, det viser os, at den i hvert fald ikke er førsteordens lineær. Så det er i hvert fald noget af det, vi har helt ud af her. Lad os så prøve at se på, om den er separabel. Og det er måske lidt lettere at se, at det faktisk er tilfældet, fordi her har vi en funktion, der hedder 1 delt med y, ganget med, og så har vi en anden funktion, der hedder 2 minus x. Og den første funktion afhænger kun af y, og den anden funktion afhænger kun af x. Altså, differentialligningen, den er separabel. Og så kan vi så vælge at skrive, jamen, og det vi havde her, f af x skulle være give lige med 2 minus x, og g af y lige med 1 delt med y. Fordi så indsætter vi de to udtryk, så får vi præcis den ligning, vi har fat i heroppe. Så lad os prøve at se på det. dy dx er lige med 1 delt med y ganget med, og så havde vi 2 minus x.
Og så det vi egentlig gerne vil gøre ved separation af variable, det er at få samlet alt med y på den ene side og alt med x på den anden side. Så hvis vi ganger igennem med y, så ender vi med at have y gange med dy dx lige med 2 minus x. Så kan vi vælge at integrere med hensyn til dx på begge sider. Så vi har altså integration eller integralet af y gange dy med hensyn til dx gange med dx er lige med et integral af 2 minus x med hensyn til x. Og så kan jeg se, at vi er ved at løbe tør for plads, så vi sætter lige en ny side ind. Så kan vi fortsætte hernede. Så det her integral, det bliver først forsimplet lidt, fordi dx og dx går ud med hinanden, så vi ender med at have y gange med dy lige med et integrale af 2 minus x gange med dx. Jeg tror egentlig, det er en god idé lige at have parentes på her, fordi dx kan læses som noget, der bliver ganget ind på, og så er det vigtigt, at vi får den med på begge led. Det første integral her af y, det bliver til en halv y i anden. Og det andet integrale, der har vi først 2, der bliver integreret. Det ender med at blive 2 gange x. Og så har vi minus x integreret. Det bliver så til minus en halv x i anden plus en eller anden konstant k. Egentlig er der også en konstant herover, men jeg nøjes med at tilføje en enkelt konstant, fordi de kan samles. Og så mangler jeg for isoleret y. Jeg starter med at gange igennem med 2, så får jeg y i anden lige med 4x minus x i anden plus, og så har vi 2 gange den her konstant, og så kan jeg tage kvadratroden, og så siger jeg også, at y er lige med plus minus, fordi både den positive og den negative værdi af det her kan fungere, og så til 4x minus x i anden plus 2 gange k. Og det er i hvert fald, om ikke præcis det, der bliver bedt om i opgaven, så er det noget, der er meget tæt på. Der står plus a. Sådan der. Så hvis vi i stedet for 2k, så kan vi skrive plus minus kvadratroden af 4x minus x i anden plus a. Og så skal vi lige have en kommentar herude om, at a er lige 2k. Sådan der. Så har vi en løsning til opgaven, og hermed er jeg faktisk færdig med hele eksamenssættet. Jeg håber, det giver mening at gå til en opgave på den her måde. Man skal måske lige have den kommentar til det, med at hvis I sidder fast med en opgave og slet ikke har nogen idé om, hvad det er, man skal gøre for at komme videre med den, så er det okay bare at gå videre til den næste, i det man læser hele sættet igennem. Så kan det være, at I får en idé lidt senere, og så giver det god mening lige at få skrevet ned. Men det I også opnår ved den her tilgang til det, det er, at I faktisk får skrevet noget til hver eneste opgave i sættet. Det vil sige, at har I skrevet noget, der bare giver lidt mening, har vi mulighed for at give jer lidt point for det, i det vi retter eksamensopgaverne. Og den mulighed har vi ikke, hvis I slet ikke skriver noget til en opgave. Og så det her med at løse den opgave, I opfatter som den letteste først, det er jeres måde at maksimere, hvor mange point I kan indsamle på det stykke tid, I har tilbage i eksamen, ved at løse den letteste opgave først. Jeg håber, det giver mening, og ja, have en god dag.